den her intro, den er optaget på min telefon. Jeg ved det godt. Hvad bilder jeg mig ind? Men i den her video, venner, der skal vi simpelthen lave en mob battle imod Shadys igen. Vi har lavet det på kanalen før, hvor jeg tager sindssygt godt imod det, så vi laver det simpelthen igen. Men med nye mobs, som er fuldstændig vanvittige. Altså, I skal virkelig glæde jer til den her video. Hvis I gerne vil se flere mob battles i fremtiden, så smid gerne videoen et kæmpe stort fedt like. Og hvis I er nye på kanalen, så skynd jer for guds skyld ned og tryk på subscribe-knappen. Men en ting, jeg altså også lige vil sige, det er, at den 17. og den 18. februar, altså nu på fredag og lørdag, der holder mig og Shadys altså meetup, så man kan både komme og møde mig og Shadys til det her samme meetup. Og ja, vi kommer begge to begge dage. Adressen, det er bare Mønten 2 i Kolding, altså på Geeks adresse. Og det bliver mega fedt at møde jer alle sammen. Man kan både få taget billeder, få skrevet autografer, der er merchandise, og jeg ved ikke hvad. Der er sindssygt mange fede ting i hvert fald, som man kan opleve her. Jeg håber på at se så mange af jer som muligt, og lad os så komme i gang med den her video. Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til endnu en ny video herinde i Minecraft og her på kanalen. I hvert fald, vi sidder med Shadys i dag. Hej Shadys. Hej David. Shadys, vi skal lave en mob battle, og det har vi jo lavet før, og jeg har altså lovet ikke at snyde den her gang. Ikke Shadys? Jo. Det kan heller ikke være rigtigt, at du skal snyde. Altså, nej, hvorfor altså, har du brug for det? Det var et uheld. Sorry, altså, jeg gjorde det ikke med vilje. Altså, vel? Det, ikke med vilje? Hvad mener du? Nej, i hvert fald, i den her video, der har jeg i hvert fald ikke tænkt mig at snyde, som altså overhovedet ikke. Det har jeg virkelig, virkelig lovet. Jeg har ingenting downloadet, og der er ingenting, jeg kan gøre for at kigge over på din side. Altså, det er... ja, du må gerne komme over, hvis det er... altså, har du lyst til lige at komme over, bare lige for ja, at kigge? Ja, du okay, jeg tjekker lige. Jeg kommer lige herover. Jeg har lavet et hul i væggen, hvis det er... jeg bare gået igennem. Nå, okay, ja, i hvert fald, du kan se, man kan altså ikke kigge igennem, det kan man virkelig, okay. Der er ingenting at gøre, og ja, du kan bare hoppe igennem. Så det er en rigtig mur den her gang? Ja, den her gang er det rigtig bedrock, og jeg kan ikke kigge over til din side, det lover jeg, okay? Perfekt. Så i hvert fald, siger det, vi skal have fundet de første dyr, som skal fight imod hinanden, og så skal jeg lige have markeret de her bokser her, så lad os lige gøre det. Okay, Shadys, du vælger bare et eller andet dyr, tænker jeg. Jeg har i hvert fald markeret boksene nu, så ja, det er super fint. Du vælger bare et eller andet, tænker jeg. Jeg har valgt et dyr nu, David, så den her, den skal jeg nok vinde. Det er helt sikkert. Okay, jamen, jeg skal lige tænke over, hvad det er, jeg har tænkt mig at vælge. Jeg ved ikke lige, hvad det skulle være. Nej. Lad mig se. Okay, så hvis jeg... altså, skal jeg kunne slå mine grise i hvert fald. Ja, okay, så det skal slå din... vent, har du placeret grise? Ja. Okay, jeg tror... lad mig lige se, hvad kan jeg vælge? Jeg vælger... lad mig nu se. Hvis jeg nu tager den her måske... jeg ved ikke helt, om den er god... ej, ved du hvad? Jo, jeg vælger simpelthen... nej, jeg vælger den her. Den tænker jeg... nej, ved du hvad? Jeg vælger den her. Sådan der. Okay, jamen super. Jeg tænker lige, vi sætter nogle af dem. Sådan der. Hvor mange har du cirka sat? Det ved jeg ikke. Sådan 10, tror jeg. Okay, jamen det lyder helt fint. I hvert fald så tænker jeg, at er vi klar til, at væggene de dropper? Ja! Yeah! Okay, lad os gøre det. Væggene dropper om 3, 2, 1 nu! Åh, det kommer til at tabe! Sådan der. What? Hvad, du har sat krokodiller? Ja! Okay, jeg har bare taget en lille smule af dem. Ja, det må man da nok sige. Du har da taget lidt mange, vil jeg bare lige sige. Men der er simpelthen fight nu, så... nej, vent, mine skeletter, de dør jo bare instant. Nej, hvad? Nej, mine skeletter dør mega nemt, Shadys. Det er jo overhovedet ikke fedt. Det er mega godt det her, David. Og du har placeret virkelig, virkelig mange krokodiller. Ej, det er jo ikke godt det her. Ej, jeg vinder hurtigt. Ej, mine skeletter, de dør jo bare. Nej. What? Ej, det er ikke godt det her, Shadys. Det havde jeg overhovedet ikke set frem til. Ej, hvor nederen. Åh, mand. David, ved du, hvad jeg glæder mig til? Hvad du glæder dig til? Hvad glæder du dig til? Jeg glæder mig til at møde dig. Møde mig? Nå ja, den 17. og den 18. Ja! Ja! Ej, det bliver mega, mega fedt. Det, skal det bliver meter, virkelig cool. Ja, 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 ja. Ej, det bliver virkelig godt. Okay, okay, lad os lige prøve at se, hvad... ej, jeg kommer ikke til at vinde den her. Jeg kommer simpelthen ikke til at vinde den. Nej, ej, og så den sidste. Ej, yes! Shadys, helt ærligt, du har bare taget sådan nogle unfair mobs, jo krokodiller, de er mega unfair. Nej, de er det ikke. Hvad snakker se, du om? Vent, nu er jeg immun, eller hvad? Hvad sker der her? Vent, hvorfor dør de der? Nå, det er dig, der slår mig ihjel. Ej, okay, når man seriøst har overskud til at slå sin egen dyr ihjel, sådan ja, før kampen er færdig. Jeg hjælper dig lige lidt, David. Det er bare fordi, okay, jeg synes, du klarer det rigtig dårligt. Altså, det virker som om, de ikke kan ramme den her. Hvorfor er det, de ikke kan ramme den her? Så kan det godt være, at jeg ikke skal slå alle ihjel. Det ligner, at jeg faktisk vinder lige her. Nej, det blev ramt der. Den bliver ramt nu, den bliver ramt nu. Nej, det er ikke godt, det der. Oj, hvad har den tænkt sig nu? Jeg tager overskud til bare at slå resten ihjel herovre. Okay. Sådan. Wow, den ramte lige alle. What? What? Prøv at se, den kan ramme alle. Måske slår jeg ikke alle ihjel. Jeg vil nok vente lidt, tror jeg. Hvis den her længe seriøst vinder over dem alle sammen. Ej, jeg ved også ikke, hvad lige kommer til at... jo, det kan da godt. Altså, det ligner det lidt. Det ligner det lidt. Oj, ja. Okay, seriøst, hvis den får dem. Det er godt det her. Den får ikke godt. Kom nu, kom nu, kom nu. Jeg håber virkelig på det. Dø nu! Åh, kom nu! Kom nu! By the way, Shadys, jeg har et ret
vanvittigt mob til allersidst i den her video. Så det skal du virkelig glæde til. Ja, det, altså, det er det vildeste mob. Jeg glæder mig også til, at vi skal mødes i virkeligheden. Ja, det glæder mig også til Shadis. Men jeg har en mega vild mob, altså, som i virkelig. Så det er... altså, det er vildere, end hvad du nogensinde har set før i Minecraft. Nej, den død! Nej! Ej, så du fik en runde. Okay, jamen, jeg gider ikke snakke om det, Shadis. Jeg tænker bare, vi hopper ind i næste runde. Skal vi ikke bare gøre det? Jeg synes, vi skal snakke om det, David. Skal vi ikke sætte os på en stol herovre, så vi snakker om det? Jeg tror... Prøv lige... der er et eller andet over på din side. Prøv lige at kigge derovre. Ja, det tror jeg sådan, der er super. Ej, okay. Godt, nå, vi ses i næste runde. Hej, hej. Okay, Shadis. Det der, du har så den første kamp. Er du klar til den næste kamp? Ja, det tænker jeg. Hvilken mob tænker du, at du skal sætte? Jeg tænker zombier. Zombier? Helt normale zombier. Ej, er det ikke lidt kedeligt? Tror du måske? Jeg tror, jeg vinder på det. Okay, jamen jeg tror lige, jeg skal tænke over, hvad jeg sætter så. Jeg tror sådan der, det må være fint. Der er cirka nok. Okay, David, jeg synes, min FPS droppede lidt. Jeg har ikke så mange FPS mere. Nej, okay. Jeg skal lige finde ud af, hvad jeg skal sætte. Lige 2 sekunder, Shadis. Okay, David, du skal skynde dig lidt. Ja, jeg altså, ved det godt. Jeg skal lige finde ud af det. 5, nej, 4, du venter lidt. Hey, det er mig, der styrer det. Shadis, det er mig, der styrer det. Ja, nu giver du mig lige et minut. Jeg skal lige finde ud af, hvad jeg skal sætte. Okay, venner. Shadis, han har altså sat sådan nogle her altså firearmede skeletter. Han har virkelig sat mange af dem. Altså, prøv lige at se, hvor mange der er. Der er alt for mange her, så vi bliver altså også nødt til at sætte rigtig mange. Og jeg har lidt en sjov idé. Lad os bare se. Den her, den er sjov. Den er virkelig sjov. Så den tror jeg bare, vi sætter rigtig mange af. Hvorfor er der... Okay, ved I hvad? Vi sætter bare sindssygt mange. Bum, bum, bum. Sådan der. Vi skal virkelig have mange. Altså, så er vi virkelig mange. De er virkelig sjove. Så det er bare at sætte rigtig mange af dem. Og så tror jeg, vi hopper ind og snakker med Shadis igen om lidt. Hvad er det, der fløjter? Der er ikke noget, der fløjter, Shadis. Det er der overhovedet ikke. Jeg ved, jeg kan høre fløjter over på din side. Der og der. Og er du klar til, at murene dropper? Ja. 3, 2, 1, nu! Oh, what en kamp, det her det er. Hold nu op. Okay, du har sat 4-armede skeletter. Hvorfor har du sat så mange, David? Jamen, det er fordi, de er sådan... Altså, de er bedre i et team, tænker jeg. Det var sådan, jeg tænkte. Hvor har du sat mange? Ja, du har da også sat virkelig mange. Prøv lige at se, hvor mange firmede skeletter du har sat, Shadis. Det var meningen, jeg skulle kunne vinde. Åh, meningen, de skubber dig ud. Åh, du bliver skubbet ud over kanten. Nej. Yes. Ej, hvor godt. Ej, det er mega godt, det her. Vent, jeg har også faldet ud over kanten. What? Nej, jeg har lige mistet halvdelen af mine eller sådan noget. Nej, det er ikke godt, det her. Der er kun en tilbage. Shadis, det handler jo om, hvor mange der ligesom er oppe i arenaen til sidst. Og der er det lidt dumt, at jeg lige mistede så mange der. Og ja, jeg begynder at slå dem ihjel nu. Ja, bare slå dem ihjel, som der er dernede. Det er en rigtig god idé. Men altså. Okay, du skal lige... Jeg slår lige nogen ihjel herover. Ej, okay, jeg er så bange for, at jeg ikke klarer den her challenge, i og med, at jeg har mistet så mange, der bare hopper ud over kanten. Det var måske ikke så smart, at dem alle sammen var hoppet ud over kanten. Nej, det er faktisk virkelig dumt. Okay, lad os prøve at se. Nej, du har stadigvæk mange tilbage. Der er virkelig mange af mine, der dør jo. Nej. Det er godt. Yes. Så hvis du vinder den her, så har du vundet 2. Nej, det er ikke godt det her. Jeg håber på, at jeg kan, men jeg tror ikke. Altså, prøv lige at se det her. Du har ingen chance. Prøv lige at se, hvor mange der er her. De løber bare rundt og fløjter. Det lyder mega mærkeligt. Yeah. Det er sådan nogle virkelig mærkelige mobs, det her. Ej, nu falder mine ned her. Nå. Og de falder også nogle. Det er måske meget godt. Der er mange, der falder ned. Ja! Okay, du mister mange lige nu. Du mister sindssygt mange. Det er ikke så godt. Der er en mere. Der er mange. Okay, nu er der ikke flere, der falder, tror jeg. Okay, ej, hvor godt. Du mistede mange der, men jeg tror, jeg kommer til at tabe. Prøv at se, hvor mange skeletter du har tilbage. Jeg bliver nok min udover. Ja. Du har mange stående hernede. Ej, jeg glæder mig altså ikke til, at du vinder den her. Men Shadis, ved du, hvad jeg glæder mig til? Hvad glæder du dig til? Jeg glæder mig til, at vi to skal møde hinanden. Jeg glæder mig til at møde dig, David. Ej, men altså. Nå, jeg tror, jeg har tabt den her. Har jeg ikke det? Ej, det var mange skeletter. Jo, ved du hvad? Du vandt simpelthen den her, så det vil faktisk sige. Ja, det vil sige, det er så 2-0 til Shadis. Super fedt. Ej, hvor nederen. Nå, jamen, vi slår lige dem her ihjel, og så hopper vi videre til næste runde. Okay, Shadis, vi er videre i tredje runde. Er du klar til den her runde her? Jeg er max klar. Jeg kan allerede mærke, hvad det er, jeg kunne tænke mig på. Mener du det? Har du allerede placeret noget? Ja. Okay, jeg tænker lige over, hvad jeg skal placere. Jeg ved det ikke helt. Jeg tænker lige... Jeg ved heller ikke lige helt sådan her, måske. Det er cirka nok, tror jeg. Så. Okay, jamen super. Jeg tænker, jeg placerer noget, der hedder det her. En Minecraft Creeper, sådan der. Og så placerer jeg bare, så placerer jeg bare lige 5 af dem, tænker jeg. Ja, det tror jeg ikke, det er nok. Ja, ikke? Tror ikke, det er fint? Jo. Ja, okay. Jamen super. Jeg tænker, er vi klar? Ja, ja. Max okay, jamen jeg dropper væggen om 3, 2,
en nu. Boom. Okay, lad os bare se, hvad der sker. Men du har placeret garbage monster. Wow. Ej, du har placeret virkelig, virkelig mange. Jeg har næsten ikke placeret nogen af mine jo. Åh, nej, nej, nej. Det er altså ikke godt, det her. Det er altså ikke særlig godt. Det er, jeg tror, jeg vinder den her. Ja, det tror jeg faktisk også lige, indtil du ser, hvor meget mine de rent faktisk skader. Er du klar på det? Prøv at kigge op i toppen. Yes. Så nu må vi prøve at se, om jeg kommer til at tabe, eller om jeg kommer til at vinde. Det bliver mega, mega spændende, det her. Okay, kom så, kom så, kom så. Ja, de mister liv, de mister liv. Oh my god. Okay, jeg tror faktisk godt, jeg har en chance i den her. Og du skal tænke på, hvis jeg vinder den, så står det 2-1. Så har du faktisk ikke vundet. Nej, det er rigtigt nok. Men altså, der er ret mange af mine, kan man sige. Ja, men har du set, hvor meget mine de skader? Prøv lige at kigge op i toppen. Men spørgsmålet er, om de har meget liv. Ja, det er faktisk rigtigt. Jeg ved faktisk ikke, hvor mange liv de har, men det virker som, at jeg stadig har rigtig, rigtig mange tilbage. Og jeg fik lige blindness og alt muligt. Fik du blindness? Ja, og nausea og sådan noget. What? Okay, det lyder lidt mærkeligt, men prøv lige at se, de dør bare på stribe, Shadis. Det er virkelig godt, det her. Jeg skulle have sat mange flere, jeg vidste. Ja, men jeg tror ikke, det har gjort så meget, fordi jeg har næsten ikke mistet en eneste af mine, tror jeg. Altså, det er virkelig nemt, det her. Ej, hvor godt. Okay, det er virkelig fedt. Jeg vinder den her, Shadis. Det er nemt, easy peasy. Det er helt perfekt, det her jo. Men det var overhovedet ikke fedt, David. Jo, det er da mega fedt. Hvad mener du? Nej. Jo, ej, jeg synes, det er fedt, det her. Ej, det du synes skubber nogle af mine ned. Jamen, det er helt fint, så de ud af kampen. Så er de simpelthen ude. Sådan der. Nemt, der er endnu en herovre. Jamen altså, det er jo mega easy, det her. Oh, der faldt lige ned. Let's go. Hva? Ej. Nej, det er jo ikke godt. De kan skubbe herovre. Der var en hey, der. Ej, nej. Du stopper lige. Der var en af dine, der faldt ned. Ej, der var en mere. Ej, jeg mistede mange lige der. Der var en der. Ej, det er dig, der skubber dem ned, jo. Og der var en mere der. Der var en mere. Nej. Hvorfor er det, de skal hoppe ned? Der var en af dine. Og så har vi en tilbage af dine, Shadis. Er du klar? Og... Oh, hop ned, hop ned, hop ned, alle sammen, hop ned. Ja, hop ned, kom så. Hop ned, hop ned. Din, den skal lige hoppe ned. Og yes! Nej! Vi fik den simpelthen, og altså, jeg vandt stort der. Jeg vandt kæmpestort. Så det står 2-1, Shadis, og det betyder jo, altså, der er jo 5 runder i alt, så det betyder, at jeg stadigvæk godt kan vinde. Det er jo bedst til 3, kan man sige. Så det bliver lidt spændende at se, hvem der vinder. Det bliver faktisk rigtig, rigtig spændende, og du skal, altså, Shadis, jeg mener det. Du skal glæde dig til det mob, som jeg bruger aller sidst, fordi at det er et mob. Altså, jeg tror, hvis du tænker på alle de mobs, du nogensinde kan forestille dig i mob, altså, modded Minecraft. Alle de mobs, som der overhovedet findes, så tror jeg, det her det er det stærkeste. Det mener jeg. Sådan bundærligt. What? Så ja, hvorfor har du sådan en kappe på? Er den ikke sej? Ej, Shadis, den er virkelig grim. Stop, David! Ja, ved du hvad, nu gør jeg sådan her, fordi jeg har faktisk ikke lyst til at kigge på sådan en grim kappe der. Så farvel, sådan der. Vi finder det fjerde mob. Hvad? Jeg mener tredje mob. Tredje mob, ikke? Nej, fjerde. Fjerde. Ja, det er det fjerde. Ja, det er fjerde. Så det er den anden sidste runde nu jo. What? Okay, jamen, oh my god. Okay, vi skal finde den noget her, godt. Den her, du skal tabe, okay. David. Jamen, nej, jeg skal ikke tabe den her, Shadis. Jeg skal virkelig ikke tabe den her. Okay, jo, ved du hvad? Skal. Jamen, du placerer bare noget, tænker jeg. Du placerer bare noget. Og hvad skal jeg placere? Gider. Jamen, du skal jo. Det er jo det, det handler om. Du skal placere noget, og så skal jeg også placere noget. Okay, lad os prøve at se. Lad os prøve at se, hvis jeg nu lige gør sådan her. Der. Okay, jeg tror, jeg har det perfekte mob. Det har du det? Yep. Hvad er det? Jeg mener, hvad hedder det? Okay, hvad har du placeret? Okay, ved du hvad, jeg skal finde ud af, hvad jeg vil placere. Jeg kører en lille smule lav FPS. Okay, ja, hvorfor lagger jeg så meget? Ja, det ved jeg ikke, David. Okay, ved du hvad, jeg skal lige have fundet ud af, hvad jeg lige vil placere. Jeg synes, det larmer lidt. Der er noget, der larmer. Jeg ved ikke, hvad det kan være. De hopper ud over kanten. Vi skal skynde os lidt. Okay, jamen, ved du hvad, jeg skynder mig lige hurtigt og gør noget, så jeg gør lige sådan her. Der, og er du klar? Ja, skynd dig. Okay, jamen go! Så er der simpelthen kamp. Jeg har sat 5 Velociraptors, Shadis. Er du klar på det? Alle dine hoppede. Ja. Alle dine hoppede. Prøv at se min Velociraptor. Oh my god. De one-hitter dine werewolves. What? Nej, du har sat mange. Det er unfair, det her. Okay, ved du hvad? Bare for at gøre det fair for dig, så alle dem, der hopper ud over kanten. Jeg tænker bare, de er med i, hvad kan man sige, i konkurrencen stadigvæk. Okay. Fordi jeg skal nok få dem nakket, det tænker jeg. Det er det Velociraptor. Er du klar over, hvor gode de er? Nej, du må ej! Du det er ikke det, vi spiller. Ej, prøv at høre nu. Vi spiller med, at dem, som der er dernede, de er stadigvæk med. Okay, men dem der... Men nu kan dine ikke komme... Altså, hvis alle dine hopper ned, så kan de ikke komme op igen. Så nej, er jeg jo for evigt liv oppe. Det er som om alle dine varulve, de går imod månen eller et eller andet. Hvad er det? Hvordan er det fungerer? Jeg ved det ikke. Nej, okay, det gør de så ikke. Jeg ved ikke, hvad de laver. De går bare ned mod hjørnet. Det er sådan lidt weird. Nej, hold nu op, hvor det larmer meget. Hva? De slår dine velociraptor nu. Ej, jeg tror ikke, at de mister liv. Gør de det? Jo. Jamen, jeg tror ikke, min Velociraptor, de kan dø. Det tror jeg. Nej, det tror jeg virkelig ikke. Det er altså et virkelig stærkt mob. Jeg tror slet ikke, du forstår det. Prøv at se, de one-hitter jo. De one-hitter dine werewolves. Det er du sindssygt. Ej. Okay, det er jo mega unfair.
Ej, det er der overhovedet ikke. Hvorfor det er de så gode? Det er overhovedet ikke det her. Jamen, de er mega gode. Sådan er det bare. Ej, okay. Men Shades, ved du, hvad det betyder? Det betyder, at hvis jeg vinder den her, ikke, så står det 2-2, og det vil sige, at den sidste, det er den afgørende. Og jeg har jo fortalt dig, at mit, den allersidste, den er rigtig, rigtig stærk. Og hvis du synes, Velociraptorne er stærke, så bare vent, til du ser den sidste. Jeg tror virkelig, du skal vælge den sidste med omhu. Okay. Det bliver sjovt, det her. Okay, kom så. Og jeg tror, jeg er ved at være der. Tror du ikke det? Kom nu. Måske. Nej, du mangler faktisk stadig ret mange, David. Det, Ja, men de kommer jo til at dø. Altså, Shadis, du ved det godt allerede. Se lige, hvordan de mister op i toppen. Jamen, hvorfor er det, at... Det er fordi, de sidder fanget i væggen og sådan noget. Det er fordi, dine er blevet slappe. Men nej, det er de da ikke. Jo, de er, David. Jamen, jeg forstår faktisk ikke lige, hvad de laver lige nu, min Velociraptor. Nej, det er altså ikke godt, det her. Hvad tror du, de laver? Nu siger der noget, de hopper og alt muligt. Fordi jeg tror, de skubber ham her ind igen. Kan de blive skubbet ind? Han skal ikke falde ned. Men jeg ved ikke lige, hvad de her Velociraptor, de laver. Jeg tror, de dør, David. Tror du? Hov, ja. Jeg samler alt muligt op. Ej, de dør jo ikke. Det gør de da ikke. Okay, prøv her. Din varulve, de kommer 100% til at dø. Der er ingen tvivl om det. Det er der virkelig ikke. Nej, jeg tror, de vinder. Altså, du kan jo se, at de ikke vinder. Altså, du har ikke nok en eneste af mine. Hvor mange har jeg? Jeg har fire her, ikke? Jeg har fire der og en herover. Ja, og jeg placerede 5, vil jeg bare lige sige. Så du har ikke nok en eneste af mine, og jeg har nakket næsten alle dine. Resten, de pokker jo bare. Altså, så se, den er jo vundet. Nej, ikke nu, du kan se, den er vundet. Nej, jeg tror, du taber. Nej, det kommer jeg altså ikke til. Men mine vil... Det er så også dumt, de bare er fanget her. Ved du hvad, jeg tror lige, bare lige fordi jeg kan, så sætter jeg lige endnu en af den her. Sådan der. Bum. Hvad? Det er snyderi. Det er jo ikke snyderi. Det er bare som om, de bliver sådan stok ind i væggene og sådan noget. Ja. Jeg ved ikke helt. Ej, den der, den sidste raptor, den er også... Vent, hvad? Det er dig, der slår dem ihjel, Shadis! Hvor er det, der var lige tur, der døde, David? Nej, der... Okay, der er rigtig mange varulve, der lige pludselig dør. Så! Den der, tror jeg... David! Yes! Nej, de døde alle sammen, din... Ej, Shadis, jeg har vundet den her. Shadis, vi ved godt, at Velociraptorne, de har vundet. What? Det er totalt... Altså, det er jo kun fordi, at du snød, faktisk. Jeg vandt, David. Nej, du snød faktisk. Du fik den til at gå ind i væggen med vilje. Så det var dig, der snød. Nej, jeg fik den til at gå ind i væggen. Det står 2-2, Shadis, og så må vi altså se, hvad den sidste runde, den har at byde på. Okay, Shadis, det er blevet den allersidste runde, og er du klar til den? Jeg er max klar. Okay, jamen, du placerer simpelthen bare noget. Værsgo og bare placere et eller andet. Okay, jeg skal lige tænke mig lidt om her. Ja. Jeg ved ikke helt, hvad placerer du? Jamen, David, jeg placerer bare det mest OP dyr. Okay, jamen, det er selvfølgelig fair nok. Det skal du da have lov til, tænker jeg. Det tænker jeg også, det skal. Men har jeg ikke lige placeret... Eller jeg mener... Okay, jeg skal bare lige finde ud af, hvad jeg skal lige placere, så... jeg må lige se her. Okay, jeg placerer... Sådan, hvad var det nu, den hed? Den hedder en... vi skal lige finde den her. Hvad hed den, David? Jamen, det har jeg da ikke tænkt mig at sige. Jeg har da ikke tænkt mig at sige, hvad min... Altså, mit hemmelige trick, den hedder. Nej, jeg skal bare lige vide, hvad den hedder. Nej, du skal ikke vide, hvad den hedder. lad mig lige se skynd her. Skynd dig lidt, David. Jamen, jeg skal jo lige finde den. Sådan der. Du skal skynde dig. Okay, ved du hvad? Jeg er faktisk så god, tror jeg, med det her mob, at jeg faktisk kun... Hold da op, hvorfor lagger jeg så meget? David, du skal skynde dig. Jeg placerer i hvert fald kun én, tænker jeg. Jeg tror, det er rigeligt. Én? Okay. Ja, bare... Okay, jamen, er du klar? Ja, Max klar. Okay, vi dropper væggen om 3, 2, 1 nu! Boom! Hvad siger du så? Ja, bare vent og se, hvad den her den kan. Prøv at se, er du klar? Boom! Hvad? Sådan der! Det er mod Velociraptor, og de kunne altså ikke dø i sidste runde. Prøv lige at se, hvor OP den er. Oh my god, og du har placeret Velociraptor. Hvad er de her andre nogen? Det er også Velociraptor. Er det det? Ja. What? Okay, prøv lige at se, hvor OP jeg er. Det er jo sindssygt, det her. Shadis, du skader mig engang. Altså, jeg har så meget liv, og nu gør jeg det. Er du klar? Oh, wee! Sådan. Jeg hjælper dem. Hvad gør du? Shadis, jeg tror ikke, det gør så meget. Det, du... Jamen, det tror jeg ikke, det gør så meget. Jeg tror ikke, du kan slå mig. Shadis, prøv lige at se det her. Jeg har jo vundet den her. Altså, du skader mig engang. Hvorfor skader jeg dig ikke, David? Det er fordi jeg er så OP. Det er så sindssygt. Og så er der sådan nogle småfugle. Wow, hvad skete der lige der? Jeg blev selv slået væk. Okay, men se lige, hvor mange Velociraptor jeg er tilbage. Der er mega OP. Ja, men de gør ingenting. Det er jo baby Velociraptor. De hjælper. Ej, det er det babyer. Shadis, du kan ikke ramme dem, David. Vent, hvad? Og jeg skriver dig. Okay, jeg tror, jeg ramte den der. Jeg er ret sikker på, at jeg ramte den, fordi de døde alle sammen, dem der. Og de er for bange til at gå... Hvad hvis jeg får din ud over kanten? Ej, det kan du ikke, Shadis. Du kan ikke engang... Altså, du kan ikke gøre noget imod mig. Prøv at se, hvad der er hernede, David. Hvad mener du? Prøv at se dernede. Hvad?
Hvad? Hvordan er det det? Og heromme bagved. Hvad? Men de kan ikke komme op. Du ved godt, de ikke kan komme op, ikke? Jo, det ved jeg godt. Men hvad har du tænkt dig? Men de dør også hernede. De skubber på hinanden ind i væggen. Ja tak. Okay, det er perfekt. Jeg håber lidt, at min minotaur den kommer over og nakker dem der, fordi at min minotaur den kan bare slet ikke miste liv. Altså prøv lige at se, hvor sindssygt den ser ud. Hvis den først hopper ned, så er den diskvalificeret. Nej, din er jo også diskvalificeret. Hallo? Nej. Det kan Nej, man jo ikke bare sige. Nej, hvis den hopper ned, David. Altså, jeg har jo stadig nogen i live på land. Jamen det vil så sige, at du har placeret nogen hernede, der er diskvalificeret, eller hvad? Nej. Det er sådan, det er jo sådan fungerer der det jo ikke. Dem ned, David. Ved du, hvad jeg lige tror, jeg gør her? Jeg tror lige, vi gør sådan her. Nej, David, det er snud. Sådan der. Jo, det er Nej, helt fint. Nej, David, stop. Ej, de skal lige kunne komme herop. Skal ikke det? Hvad er Nej, skal de slet ikke kunne komme op. Jo, det er helt fint. Lad være med det der. Det skal du ikke gøre. Stop. Sådan der. Nu skal jeg nok hjælpe dig. Hvorfor du gør det? Jeg skal nok bygge det. Nej. Okay, ved du hvad? Det er slet ikke færdigt der. Jeg tror lige, vi tager en sådan en her. Vi gør lige sådan her. Der. Og så gør vi lige sådan her. Bum. Super. Værsgo. Sådan. Det er perfekt det her. Det der. Det er ikke snydt. Du har selv snydt. Altså, det er dig, der har snydt mest. Og der var nogen, der faldt ned igennem gulvet. Nå, det er ikke så godt. Nå, men i hvert fald, altså, vi kan jo godt se, du skader overhovedet ikke min minotaur. Altså, det kan vi jo godt se, ikke? Så, jeg skader den da mega meget. Du har placeret så mange, det lækker, Celis. Altså, hvorfor? Du har også placeret nogen over ved mig. Nej, altså. Du er blevet skubbet ud af din, David. Ah, Celis, jeg tror, du snyder lidt her. Det du jeg snyder overhovedet ikke. Du har snydt sygt meget, jo. Nej, altså, jeg det har virkelig ikke. Oh my god, okay. Nå, jamen, Celis, du skader slet ikke min minotaur. Og bare fordi du placerer så mange der, betyder det jo ikke, at du kommer til at vinde. Altså, jeg siger det bare. Jeg tror, jeg vinder. Celis, jeg tror, jeg har vundet den her. Du, what? Det er døde, David. Ja, Celis, din du dør også nu. Altså, så... Ej, det er... hvad skete der lige her? Kan du se den her baby? Der er baby minotaur vil der se raptor hoppe? De har vundet. Hvad? De har vundet de her babyer. Ej, det har de altså ikke, Celis. Sådan fungerer det jo ikke. Okay, de dør alle sammen. Okay. Jamen, Celis, prøv at høre. Sådan fungerer det overhovedet ikke. Det er vand, men, den her. Celis. Nej, det er den her over, måske. Ja, Celis, jeg har vundet. Jeg har vundet stort. Du bliver nødt til at erkende dit nederlag, okay? Men, Celis. Celis. Ja, hvad så, David? Jeg har måske en lille tilståelse. Hvad? Du ved godt, jeg sagde, at jeg ikke ville snyde, ikke? Ja. Jeg har sådan en her. Er det der en mikrobølgeovn, du har i hånden? Det er ikke en mikrobølgeovn. Prøv lige at kigge heroppe. David! Du er snydt! Ja, jeg er kommet til at snyde en lille smule, men... Hvorfor? Okay, snyd. Det var det mest random, du overhovedet kan gøre. Men Chetis, jeg har kun snydt, fordi at det... hej!